var lige sidst starten fin. Hvad er et atom? Et atom er verdens byggesten. Det her det er for eksempel H eller brint. Det her det er nummer 1 i det periodiske system. Og det kan man se, at det har en proton og en elektron. Protoner er positivt ladet, og det kan man huske, at de er startet P, og elektroner er negativt ladet. Spørgsmålet har neutroner, og de er neutrale. Det periodiske system. Det periodiske system har 8 hovedgrupper. Første hovedgruppe har en elektron i hver skæld. Anden hovedgruppe har 2, tredje har 3, fjerde har 4, femte har 5, sjette har 6, syvende har 7, ottende har 8. Bortset fra helium, den har 2 elektroner i hver skæld. Hele ottende hovedgruppe kalder man også de ædle gasser. Og der er 92 grundstoffer. Og teknikken er, at alle grundstoffer de vil gerne ligne 8. hovedgruppe, og det gør de ved enten at afgive eller optage ioner. Ioner. Som Maria lige fortalte før, så er det når for eksempel den her over, den kommer herover. For eksempel natrium. Natrium vil gerne afgive en elektron, så kan det komme til at ligne hinanden. Og så hedder det natrium positivt. Og så for eksempel fluor her, det er kommet til at ligne den her over, og det gør den ved at optage et elektron. Og ionbinding det er for eksempel når natrium og klor finder sammen. Fordi klor er negativt lavet, og natrium er positivt lavet, og det bliver så til kyld. Kovalent binding. En kovalent binding er når der er nogle stoffer, der deles som elektroner. For eksempel H2O er en kovalent binding, har vi så lavet. Hydrogen skal have 2 elektroner i hver skæld. Det gør den ved at deles om en elektron med oxygen. Og det gør den her over også. Nu har den 2 elektroner. Når en oxygen får 8 elektroner ud af skæld på, det er ved at dele med de 2 hydrogen. Så nu kan man se, at hydrogen har 2, så har den også herovre, og oxygen har 8 her. Og teknikken er, jeg ved det ikke, men jeg har glemt det. Maria. Og teknikken er, at alle grundstofferne de vil gerne ligne. Fordi at det kan vi godt lide. Og teknikken er, at okay, så fra. Min rør kører!